Hallo, velkommen til en video. I dag skal vi lave hver vores mad. Altså sådan en god del, og så sådan en dårlig del. Altså sådan valg der her. Sådan. Og så skal vi bare sådan lave en dårlig version og sådan en god version af mad. Jeg skal lave spejlæg, og han skal lave pasta. Og så skal vi lave den dårlige. Altså sådan, hvis det giver mening. Og Valder, han er allerede i gang med at koge sin pasta. Så det er nice. Så sætter vi den lige herop. Så kan vi virkelig se. Har du sagt det, hvad jeg skal lave? Ja. Jeg skulle lige til at finde noget i køleskabet. Jeg har en smuk trøje på. Chelsea sidste år. Jeg laver pasta med den dårlige. Det er pasta med Nutella. Og den gode, det er bare pasta med pesto. Helt original. Så jeg laver spejlæg, og så laver jeg fake spejlæg. Fake spejlæg? Ja, det er fake spejlæg, hvor jeg bruger sådan det her som æggeviden, og så det her som selve. Okay, det er lidt dårligt æble. Ellers skrider bare, det var også bare nice. Jeg får det op, og jeg får det op. Jeg skal have noget oil, for sådan noget oil op her. Og Valder sidder og bare, og jeg tror du sad og spiste, bare, den er allerede. Siden. Okay, skriv lige ned i kommentarfeltet, om man åbner pasta derfor op i toppen eller fra siden. Herhjemme ved Connor, der går I det ved siden. Nej, vi tabte den. Ja, tabte den. Vi tabte den. Og så kommer der hul i. Ja, det gjorde der. Ja. Skriv lige også ned i kommentarfeltet, om I kan lide grøn eller rød pesto. Hvad for en er bedst? Grøn pesto er bedst. Ja, det er det. Det er længe siden, jeg har fået rød i hvert fald. Ellers pat. Og så skal vi lige have vores nye member i YouTube-video. Vores nye member af YouTube-video. Det er den her hund her, der er bare sådan, halløj, jeg hedder hund. Jeg er en hund. Den hedder Bella. Ja, det er Bella. Det er hans hund. Det er ikke hans mors, det er hans. Det ligger der lige her. Der er 1 kilo Nutella i. What the fuck? Ja, vi var sådan skud ud inden for Mathias Elliot. Han elsker virkelig bare Nutella. Prøv at være med hver gang. Hver skole. Ligger æg her. Jeg er bange for, at det er alt for varmt, så du er lige nødt til at sætte det lidt ned. Nej, det er lige nej, det er sådan. Du skal bare skrue ned på 6, når pastaen de skal bare gå op. Fuldstændig op med det. Det er længe siden, jeg har fået det her. Okay, det her det er alt for varmt. Ej. Er det sådan, man gør overhovedet? Ja. Kæmpe. Ja, så det er det godt. Ja. Valders pasta skal lige koge. Ja. Ej, vi havde fri klokken 3 i dag. Men altså, det er jo, altså, hvem har fri klokken 3? Det er 2026, altså. Ja, 2026? 25? 26. Lige om lidt. Og imens det går i gang, så tager jeg en skærp og dram. Og så skal jeg lige min abe. Jeg prøver bare. Altså, hvad laver han? Kig det der. Hvad er det der? Altså, hvad fuck er det der? Vi snakker ikke lige om, hvad der skete der. Der var ikke noget, der gik i stykker. Nej, det var kun Connor, der gik i stykker. Ups, man må ikke bande. Oh my god. Altså, det er meningen, vi skal spise spejlæg, ikke en kæmpe klub. Jeg skal skære det her æble her. Og nu bruger jeg den mest handicappede kniv, vi har. Og så skal jeg sådan have den her. Nu tager æble her. Og sådan en vis, vil jeg gerne have det her. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Jeg skal i hvert fald have det her æbleskov.
Sådan der. Wow. Du skal spise det. Nej, jeg skal ikke spise kern. Jeg skal ikke spise kern. Nej. Ellers så vi bare Kan vi bare? Hvor meget kan du spise? Det ved jeg ikke. Nu laver jeg bare noget. Du laver bare noget. Der er altid lidt mere. Prøv at se. Hold i posen der. Altså, hvem gør det? Nej. Skru ind ned, mens jeg handler. For satan. Du skal være på dine 6 stykker. Hold da ikke kæft. Jeg laver det meget. Der er lidt meget. Prøv at se. Prøv at se, hvad det her valg har lavet. Ja, men det Åh, der kæft, det squirrede lige af mig. ja. Og hvis I Valg. så ved, hvis der er noget, der sådan siger, kære eller et eller andet. Jeg kan faktisk blive pebernødder, men ikke jul endnu. Det er først Halloween. Her. Hvad laver jeg? Jeg skal lige til at komme ind. Hvis jeg gør det nu. Se det her. Jeg er 2. Det der andet. Nå? Det der andet. Nej. Jo. Nej, jeg er 2. Så. Hvis I kunne sætte tid på. Det er færdigt. Passen lige her om 10 minutter. Hvad laver drengen ærligt? Record. Okay, så jeg den her. Den er bedre. Det er lavet til pasta. Nå, vi tager bare den her, eller? Jeg ved ikke rigtig, hvad der sådan sker lige her. Så det er sådan, kommer sikkert til sådan sidde. Hvor er det jakke henne? Det kunne jeg bare stå klar i. Der er tallerkener her. Vi har 20 tallerkener. Det var sådan en dyb tallerken. Nå, ja, den skal jeg bruge. Der er du tallerken. Perfekt. Godt, nu skal vi lige rykke alt det her sådan. Jeg kan ikke lide det her spejlæg, det er sådan fucket helt op. Ej, det sidder fast, bro. Det sidder fast. Ja. Cooking with Connor. Ud til Connor. Han laver virkelig mange spejlæg i sit liv, det kan man i hvert fald ikke se på ægget. Og hvad? Det er mig. Ja, hvad for noget? Hans æg, det er kugt dog. Og for kig det her, hvad er det her? Det er en spejlæg, altså det er overstået. Okay, nu squirter det godt meget, jeg tror det er Ja. Nu bruger vi det her græske yoghurt her. Men jeg kunne ikke rigtig lade den så. Hej Bella. Hej. Ja, Bella står bare lige og kigger på valget, mens jeg står og danser. Altså, det er fandme også bare noget. Lidt mere. Valget står bare sådan. Den der. Jeg ved, hvad du laver. Men det er ikke spejlæg. Jo, Altså, gul spray med rød spray. Jeg har ikke noget gul spray. Sådan her. Hej. Hej. Guld er nemlig en good gulv. Bella, vil du godt sige noget? Bella vil godt smage den her græske yoghurt her. Prøv at tænke, at sådan... Prøv at tænke, at pesto, det er sådan olie. Prøv at tænke, hvor meget olie der egentlig er i. Sådan... Den bliver sådan helt oil op. Kan, Okay, Bella, nu. Kan jeg give den der? Nu får snus. Tag den linje. Den her pesto. Jeg gør det. Okay, Bella, nu har du fundet. Pesto.
pesto. Nu sætter jeg lige der. Og tøfler eller pesto. Og nu pesto. Marmelader i varmt. Det var lækkert, det var. Prøv at se, guys. Se mit fake spejlæg. Det ligner bare ikke et spejlæg. Altså, jeg synes virkelig ikke, der sker noget her. Jo, slap af. Det er pasta, der sker noget med det. Jeg får fandme lige lidt op på det. Nej, jeg skal ikke. Jeg vil ikke tegne det, hvornår vi er færdige. Oh my god. Det er rigtigt. Ved du hvad? Vi kommer tilbage, når Valter han faktisk er færdig med det der. Ja. Så sådan, det bliver sådan lidt tid, så sådan, ja. Vi kommer ses igen. lige om sådan, lidt. Ja, vi ses lige om lidt. Godt. Så har vi noget frem. Ja. Vi starter med det her. det var lidt tæt på. Hvordan skal vi det æble ud af? Nå, skal vi ikke bare gøre sådan her? Jeg starter. Okay. Vi starter med. Og så bare spise æblet, jeg gider ikke have det. Ja, så jeg skal lige putte lidt. Ja. Det er surt, det æble der. Men altså, det er ikke sådan dårligt. Det er mærkeligt. Så har vi det her æg her. Du skal derovre med din... Ja, hvad? Skal jeg bare gøre sådan her? Ja, bare godt. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Jeg har brændt på den på. Ja, vi gør bare sådan lidt sådan smag. Ej. Okay, så tager jeg bare sådan... Okay, vi tager det sådan lidt gul. Det smager ikke. Ja, her. Ja. Det er min ret. Pasta med pesto. Det er lækkert, altså. Det var også derfor, jeg lavede det. Lækkert. Nu skal vi lige synes, vi smage det her. Nej. Det var efter kameraet slukker. Så er der Nutella pasta. Du skal have Nutella ind. Nej. Så spise den. Nej. Det er noget, jeg lavede det her. Det er fordi, jeg har set det på YouTube. Så. Sådan pasta. Okay, der er meget på det her. Det var fint. Smager Nutella, der er hård. Altså, man kan ikke rigtig sådan smage. Ja, fucking godt. Eller, jeg tager det i videoen. Det her, det skal jo smage. Det var altså ikke engang dårligt. Jeg fucking godt. Nå. Lifehack, det er Nutella med pasta. Kan du godt anbefale. Og så hjemmelavet sodavand, brus og så saftevand. Handy day. Okay, nu skal vi rate det her. Okay. Det sidste, det er i hvert fald det der... Kræversmad. Altid dårligt. Det fake er værst, så er det normale. Og så Nutellaen, og så pestoen. Altså, det er i hvert fald min. Jeg synes faktisk, at fordi jeg kan smage det normale spejlæg ordentligt, og synes, at det får en sidste plads. Og så det her andet skyer, fake æg ting, det får tredje pladsen. Og så anden pladsen, der er pasta med pesto, og så Nutella med pasta. Det smager fandme godt. Ja, okay. Det er min. Lækkert det her. Ja, men vi ses med dig. Ja, eller
Jeg ser den Ja. video. Og vi er seje. Du er ikke sej. Så det er sådan bare